Ja, hej. Jeg vil i dag anmelde en C4 V3. Den kommer fra egosig.dk. Og jeg har faktisk kun haft gode erfaringer med den. Jeg har brugt den et par dage. Men jeg vil lige lave den her anmeldelse, og så kan I lige se, hvordan den damper. Nu tænder vi lige for batteriet. Så der er fint damp, og smagen den er også rigtig, rigtig god. Jeg har så ikke prøvet at have den over på et VV-mod, som det hedder. Ja. Men det tror jeg sådan set ikke, at det tror jeg godt, den kunne klare. Men i hvert fald god smag og god damp. Og så har jeg sådan set kun at sige, at det er fra www.egosig.dk. Tak for at I kiggede med.